Velkommen til den her række af videoer, jeg nu vil lave her, især som kan have gavn af det. Det er på første semester, hvor vi starter ud med at få oprettet et projekt. Det har I måske allerede gjort, og derfor kan nogle af de sidste videoer måske komme til gavn. Men jeg starter fra scratch af, og det er for ligesom at vise, hvordan vi måske, hvis vi nu havde startet rigtig ud, havde gjort det fra start af. Jeg vil starte med at vise, hvordan vi opretter en projektmappe på OneDrive ud for en færdig mappestruktur for fronter, som vi henter ned for fronter. Derefter vil jeg vise, hvordan man kan dele denne her projektmappe med medstuderende i gruppen, vil det hovedsageligt være. Herefter så kommer jeg ind på, hvordan man kan hente KEA-templaten ned for fronter og lægge den i projektmappen. Men det gør det jo ikke alene, så der kommer også en video, der viser, hvordan vi får templaten gjort tilgængelig inden for Revidata der. Når vi starter et nyt projekt, så skal vi jo tage udgangspunkt i den template, som vi nu har lagt i projektmappen. Herefter så kommer der noget om, hvordan vi lige starter et projekt op ud fra den KEA-template, som er lagt ind i Revit. Det gør det noget nemmere. Og så vil der nok være nogen, der siger, ja, men vi er allerede nået langt med projektet, og sådan noget, vi har lagt det, og ikke på den template, vi har brugt en anden template, osv. osv. Og der er forskellige muligheder. Jeg vil prøve at vise, hvordan man kan overføre et projekt, alt efter hvor langt man er, for hvis man har lavet noget rigtig langt, altså lavet mange views for eksempel. Man kan nemlig ikke flytte views fra et projekt til et andet. Det kan ikke lade sig gøre. Men hvis man ikke har lavet ret mange views, og kan sige, at det kan, og man ikke har lavet nogen sheets endnu, eller lagt det på sheets, jamen så vil jeg vise en måde, hvordan vi kan flytte det over på en ny template, sådan så at vi kan arbejde videre med den template. Har man noget langt og har en del views, og det gider man ikke at lave igen, så vil jeg vise, hvordan man kan overføre en projektstandard fra et projekt til et andet projekt. Så det vil være nogle af de videoer, jeg kommer igennem. Om der lige bliver 7 videoer, det ved jeg ikke. Det er også, at jeg slår noget af det sammen. Det kommer lidt an på, hvor langt det bliver. Men det er nogenlunde den måde, det vil være delt op på. Det første, jeg vil starte med, det er at oprette et projektmappe på OneDrive ud for en færdig mappestruktur fra fronter af. Og til det, der går vi ud på fronter. I og med, at det her og mange af de videoer, jeg laver, de bliver brugt på tværs af alle semester, så giver det ingen mening, at jeg skal opdatere alle de semestermapper, der ligger på fronter. Derfor har jeg fået oprettet en projektmappe, som hedder Projektering BIM. Når man åbner fronter, så går man til rum. Og hernede, der går jeg ned under det, der hedder Projektering BIM. Ja. Jeg vil lige sige, at selve lektionsplaner og sådan noget vil stadigvæk blive lagt inde i jeres klassemappe på fronter. Men her der kan I finde mange af de ting, som mine videoer omhandler. De ligger herinde, og blandt andet templates. Det her med denne her mappestruktur, den ligger også herinde. Og det ligger altså ikke under planer, der skal I ind og kigge på ressourcer. Jeg vil stadigvæk anbefale, at man kigger, når man er herinde, kigger på nogle af de videoer, der bliver lagt op her. Hvis jeg finder nogle gode videoer, noget jeg synes, der er brugbart, jamen, så ligger det typisk op her. Og det er ikke kun videoer, jeg selv laver, det er også videoer for andre. Jeg går ind under ressourcer, og herinde under ressourcer, der kan man se her, der står Molius dokumenthåndtering A104, det er faktisk herinde, vi skal ind og kigge. Så kan vi se, der ligger en zip-fil, der står zip her, det kan I måske ikke se på den her opløsning, men der står her, den henter I ned, det gør I ved at klikke på den. Den her, når I er nået hertil, så højreklikker I på denne her, og så siger I gem link som. Hvis I ellers har oprettet et OneDrive, så vil den kunne tilgås her. Og det er noget, altså den person, der skal oprette det her, det er en fra gruppen. Man vælger en fra gruppen, der gør det her. Det er ikke alle fire, hvis man er fire i en gruppe, der gør det her. Det er en fra gruppen, der gør det. Så klik på jeres OneDrive. Og læg den måske herude, så gemmer I den derude under jeres OneDrive derude. Så ligger den her, og der kan man se, at der er sådan en, hvis I ellers, så burde I kunne pakke alt ud ved at trykke på den der udpakke alle. Og så siger den, skal den hedde det her projekt ID og kort version? Nej, det skal den ikke. Man kan jo lige så godt slette det her og give den det rette navn fra start af. Og lad os nu sige, at jeres projekt ID det er F21, fordi I startede foråret 21. Det gælder i hvert fald for første semester. Og i og med, at det første, det kunne være første A, så vil den hedde 1A. Og hvis det er gruppe 2 eller 3, jamen så kunne det hedde F21 1A gruppe 3.
hvis man havde flere opgaver, man ligesom skulle arbejde med her, jamen så kunne man dele det ind i opgaver, men det kan man også måske lægge herinde, det må I sådan set selv om. Jeg nøjes med denne her del af det, men I ville kunne kalde det noget mere, hvis det var her opgave 3, eller en familiehus, eller hvad I nu synes, det skal være. Men i det her, der er det altså, der vil jeg, hvis det var mig, så ville jeg bare nøjes med det her. Så står der avis, filerne og udpakninger er udført. Ja, det kan jeg da godt gøre. Sådan her. Så kan vi se, der er oprettet den her mappe. Den ligger så på mit OneDrive her. Og hvis jeg går ned og finder den, den er hernede. Gruppe 3. Den der. Og den ligger så også op på nettet. Man kan faktisk herinde gå ind og give adgang til. Og så kan man vælge, hvem den skal have adgang til herinde. Så man kan altså gå ind og dele den herinde, og så skriver man så e-mailen på de studerende i gruppen, som man gerne vil give adgang til, og så kan man tilføje det herinde. Og så vil jeg huske at trykke del. Den synkroniserer, det har jeg en video om, der fortæller lidt om, hvad det her betyder. Og når det er sådan fuldt grønt, så betyder det, at den synkroniserer alle filerne. De ligger ikke kun op i skyen, de ligger altså også fysisk til stede hernede. Så herinde der er det delt op i nogle faser. Vi har A3, som er dispositionsforslag. Det er nok det fase, I arbejder i lige nu. Den kan man dobbeltklikke på, og så kan man se, at der er nogle undermapper. Og da det her er den korte version, så vil der altså ikke være noget under de her mapper. Så der er to niveauer. Der er hvilken fase, vi er i det her tilfælde dispositionsforslag, og så vil der være de her mapper til de forskellige dokumenter, og det er alle jeres dokumenter, der gik igennem hernede. Nu vil projektere BIM jo hovedsageligt arbejde med geometri, og derfor vil der være noget, der kommer til at ligge hernede. Men i og med, at vi arbejder om i BIM 360, som er en server, som Autodesk stiller til rådighed, så vil der ikke komme til at ligge ret meget hernede. Det kan godt være, der kommer lige i starten af projektet, man gemmer noget et sted hernede, men jeg kan anbefale, at man tager backup af det, der ligger op i skyen. Og så kan man hive det herned. Lad os nu sige, at Autodesk server brænder sammen, bliver hacket, der sker et eller andet. USA vil lige pludselig ikke samarbejde med resten af verden. Jeg ved ikke, at man kan være mange ting, der ligesom sker. Jamen, så kan det jo være en god idé, at man også har gemt sit projekt hernede. Der er ingen undskyldning til en eksamen at sige, jamen, BIM 360 er nede, derfor kan jeg ikke tilgå min projekt. Det gælder ikke, så I skal sørge for at tage backup en gang imellem. Men her vil de typisk ligge nedenunder. Jeg ved, at de andre undervisere vil også komme lidt ind. Jamen, jeg ved, Tom vil komme lidt ind på de her mapper. Men nu lovede jeg også at komme lidt ind på det. På første semester arbejder jeg kun med dispositionsforslag og projektforslag, og I kan se, de minder jo meget om hinanden herinde. Der er lige det der A3 og A4. A5, det er myndighedsprojekt, det kommer I først til på andet semester, der kommer I også til at arbejde med udbudsprojekt, som hedder A6. Så er der navngivning af filnavngivning. Den foregår efter denne her skabelon. Det er typisk til CAD-dokumenter. Hvis man vil læse lidt mere om de andre dokumenter, jamen så er det ikke denne her side, så må I tilgå hele BIPS A104 dokumenthåndtering, der kan I læse lidt mere om det her. Men til de almindelige CAD-filer, der er det denne her, og den er, kan jeg jo så se opdateret, fordi der står F21, så den er relativt ny. Men det kommer jeg også ind på i nogle af de videoer, hvor jeg har lavet vedrørende selve det at starte et projekt op. Mere vil jeg ikke sige lige præcis om det her. Det var sådan set, hvordan man fik startet op på det her. Og det vil sige, at man henter det ned fra fronter af, det var det, jeg viste, og man deler det med sine medstuderende. Det har jeg også været inde på her. Og det næste, det er, hvordan får vi så denne her CARE-template ned fra fronter og får den lagt i projektmappen, og det bliver i den næste video.